gammel Handcat. Jeg ved godt, at fortælleren er ikke altid den samme, som den, man synger om og sådan noget. Det er netop rigtigt. Men er den gamle Handcat der? Nej, det er det ikke. Altså, det var en sang, der kom meget hurtigt, da jeg kom gående hjem en aften. Og der var fuldmåne, og så kom bare. Så hvem han er, det ved jeg ikke. Det kan være, det er mig, og det kan også være, det er så mange andre ting. Ikke? Den er sådan, jobber den er mere dobbeltsyd, end som så. Men jeg vil sige, i hvert fald, at det var den første tanke, jeg fik. Se, den hedder Gammel Handcat. Ja. Du er ikke... Jeg er ikke nogen, hvor har mere. Nej, det har du fuldstændig ret i. Jamen, det kan da godt være mig, men altså, i mit hoved er det, kan det være så meget andet. Det kan også være en parafrase over den tid, vi lever i, ikke? Hvor der ikke er nogen huller, der er åbne mere. Ikke? Hvordan? Ja, så tiden bliver mere og mere snærpet. Ikke? Og man kan finde en eneste hul. Altså før i tiden, der var der altid et lille hul, man kunne smutte ind i. Ikke? Nu må man ikke ryge på værtshusen, og ja, der er jo snart det, man ikke må. Ikke? Og man kan så dårligt sige noget om nogle ting, ikke? Altså uden at folk de bliver fornærmet. Ikke? Og støtte og alt muligt andet. Ikke? Så jeg synes, det er en meget snærpet tid, vi lever i. Og det, så er det en gammel handkasse hjemme, så kommer ind og lukker sin dør. Ikke? Så kan det sgu være lige meget. Ikke? Men det er jo ikke det, du gør, vel? Nej, det ved jeg godt. Jeg siger, den er jo ikke selvbiografisk. For mig er det ligesom meget et forsøg på at skildre den tid, vi er i, ikke? Uden at sige det direkte. Så bliver det så kedeligt og upoetisk. Der er flere gange undervejs, hvor du synger om det her med at blive gammel. Håret er blevet hvidt. Ja. Og så tænkte jeg, da jeg hørte teksterne, at det er næsten som om, at du er lidt forbavset over, at der ikke er sket så meget ved at blive op i årene. Som om du havde forventet, at der ville ske meget mere, at du ville blive en anden? Nej, det er jeg egentlig ikke. Nej, der tager du fejl. Der overfortolker? Nej, det gør du ikke, men altså, for mig det er det meget naturligt at skrive om den situation, jeg er i om nuet. Ikke? Altså, selv hvis jeg skriver om sådan noget som Jutlandia, som er sket før i tiden, ikke? Altså, så er der mange, der tror, at jeg bliver nostalgisk, ikke? Men det er i virkeligheden bare en måde for mig at på at udtrykke, hvordan jeg har det lige nu, ikke? Og hvad jeg synes, der sker i nuet. Ikke? Altså, Jutlandia var en sang, hvor jeg prøvede på at gå imod den egoisme, der voksede op i tiden, ikke? Og prøvede på at fortælle en legende om nogle folk, der offrede sig. Ikke? I modsætning til, hvordan altså, det var i midt-80'erne, hvor folk de, altså, blev mere og mere egoistiske. Ikke? Og det synes jeg var svært at holde ud. Ikke? Tilbage til det her nu. Ikke? Altså, så er man jo nået en alder af 61 år, ikke? Og det er jo meget naturligt at skrive om det. Ikke? Altså, man ser sig jo i spejlet om morgenen, ikke? Eller hvornår man nu står op. Ikke? Og så får man øje på, at der er et grå hår der, og nu er det blevet hvidt og sådan noget. Så laver man en sang om det. Ikke? Eller de sang, de kommer af sig selv. Ikke? Altså, sådan er det jo. De udspringer jo nu ud af den situation, man er i. Jo, men det, jeg har hørt, var mere noget, der hed, at det kan godt være, at det ydre er blevet et andet, at der er nogen led, der knirker lidt mere. Absolut, absolut. Men at indeni den samme? Nej, det tror jeg ikke. Jo, altså, det tilstræber jeg. Altså, jeg har jo den der idé om, at der, hvor man er 20 år eller omkring den tid, ikke, der ser man klarest, ikke, og i virkeligheden klogest her i livet. Ikke. Og så efter den tid, der går der sådan langsomt ned ad bakke. Ikke. Og så selvfølgelig, så prøver man på at holde sig i form. Ikke, og prøver på, altså, jeg prøver på at holde fast i de idealer, jeg havde, da jeg var 20 år. Ikke. At det ikke bliver for meget forplumret af mellemregninger og af det, der kunne ligne virkeligheden. Ikke? Jeg tror, at hvis man har nogle idealer, så farver det også virkeligheden. Jo? Hvis man siger, jamen altså, dengang der, da jeg var 20, altså, der havde jeg de der idealer der. Og så tror jeg, hvis man prøver på at holde fast i dem, så tror jeg også, at virkeligheden en gang imellem retter sig ind efter den. Og det er nogle idealer om fællesskab, solidaritet, ærlighed, tænk lidt på ærlighed, ikke at være grådig. Altså, det de gamle idealer, ikke? Gamle klassiske idealer, ikke? Som man jo fik indpået som barn, ikke? Altså, som alle gode drengromaner, de handlede om, at man var ærlig og et bragt hjerte, og at man ikke snød andre mennesker og sådan noget der, ikke? Og det synes jeg, det er godt at prøve at leve efter. Ikke at jeg siger, at jeg kan gøre det, vel? Absolut ikke, vel? Det er jo bare et ideal, man stiller op, ikke? Og prøver på at stræbe efter det, ikke? Men altså, jo ældre man bliver, jo flere mellemregninger kommer der ind, ikke? Og jo mere ser man, at der er også det der, der er også det der. Og der synes jeg engang imellem, det synes jeg, man for sin egen skyld skal lukke ude. Og så prøve stadigvæk at følge den vej der, ikke? Og det kan være, det er det, du tolker, så man der ikke er sket så meget indvendigt. Det ved jeg ikke. Jeg fortolkede det næsten som om, at du havde forventet, der var sket mere. Nej. Min fortolkning er jo så ikke rigtigt. Nej. Jeg ved ikke, hvad jeg forventer, altså. Jeg tager det, som det kommer. Jeg ved godt, det lyder som en floskel, men det gør jeg faktisk. Altså, jeg kan huske, at min mor fyldte 80, så sagde jeg til hende, er det ikke mærkeligt? Så siger hun, jeg har da i hvert fald aldrig prøvet det før.
Are you experienced? Ikke? Altså det, for hende der var det a new station on the road, ikke? Og det synes jeg er meget spændende at se på det på den måde. Og det er ikke så slemt. Nu er jeg jo ikke noget af de 61 nu så. Jamen jeg vil hellere være 40 end jeg vil være 60, ikke? Men altså, altså hvad vil man ikke hellere, altså, ikke? Sådan er der også meget, ikke? Man vil hellere være en fyr, der kan hoppe rundt der på 20 år og sige 20, du ved, ikke? Men altså, det har man jo prøvet, ikke? Så nu prøver man at være 61, ikke? Man kunne spørge, hvis man sådan kigger lidt udefra, hvorfor bliver du ved? For du er faktisk 61, så er du ved at nærme den alder, hvor du pensioneringsalder. Kunne gå for efterløn. Jamen nu for det første, i vores branche bliver vi ikke pensioneret. Eller altså, det gør vi jo ikke, vel? Altså, der bliver man ved, ikke? Så vil jeg sige, at det er som jeg mødte cykelrytteren Kai Werner. Han mødte jeg i Frederiksværk en gang. Det var en kold vinterdag. Og så faldt jeg i snak med ham, og så sagde han, bor du her i byen? Nej, jeg boede 20 km ude for byen. Ikke? Sådan en dag med blæsevejr og rusk og sådan noget. Ikke? Og koldt. Ikke? Og så stod jeg lidt, gik han ud på sin cykel. Jeg var omkring 70 år dengang, jeg var ældre. Ikke? Så sagde han, hvad fanden, altså, kører du på cykel? 20 km, sagde han. Og så snøvler lidt, sagde han. Ja, der var en grund til at starte med at cykle. Han kunne godt lide at cykle. Ikke? Og jeg kan også godt lide at spille musik. Altså, det kan jeg ikke lade være med. Og hvis jeg ikke levede af det, så ville jeg have det som hobby. Ikke? Og så ville jeg spille i et eller andet amatørorkester. Og så til at spille i weekenderne for en pølse og en solavand. Ikke? Og nu har jeg bare været så heldig, at jeg kan leve af det. Jeg må stadigvæk knibe mig selv i armen. Ikke? Men altså, jeg elsker at lave musik. Og jeg elsker at sidde om natten og skrive sange. Det er en passion. Det jeg hørte er også, at du har en høj, måske vil nogen kalde en gammeldags arbejdsmoral. Du arbejder på det. Det kan godt være, du siger, at du kan lide det, men ja. Du lægger også timer i det, ikke? Jo. Men altså, jamen, arbejdsmoral. Jeg føler jo, at det arbejder, vel? Altså, det er måske fordi, at jeg er i bund og grund arbejdssky, ikke? Altså, dengang jeg arbejdede på fabrikker og sådan noget der, ikke? Når man skulle ud og tjene nogle penge, ikke? Jeg havde jo at stå op om morgenen der og gå på arbejde, ikke? Så jeg tror nok, at altså, jeg tror nok, jeg har den indstilling til ordet arbejde, at det er noget, man ikke har lyst til, ikke? Men man skal gøre alligevel for at tjene penge, ikke? Og det føler jeg jo ikke, når jeg laver musik. Det er meget sjældent, at jeg føler det, ikke? Altså, jeg kan godt føle under en pladeindspilning, fordi jeg synes, pladeindspilninger er kedelige, ikke? Der er ikke nogen, der klapper, der er ikke noget fest, vel? Men altså, når vi er ude at spille, altså, det er jo... Eller at sidde og lave melodier om natten, det er ren og skær hobby, altså. Jeg føler ikke, det arbejde. Det er fest. Det er skønt. Kommer de lidt til dig, sangene? Nej, om gammel handkat, der... Det er forskelligt. Handkat kom hurtigt. Den kom hurtigt, og så er der nogen, der kommer langsomt, ikke? Altså, det er der ingen regler for. Altså, ikke som Atlantia, den tog 2 år at lave, ikke? Altså, og handkat, den tog 10 sekunder, ikke? Altså, det er sådan forskelligt. Tænker du nogensinde, nu påpegede du før interviewet her, du nok tænkt på musikken, og jeg tænkte mere på teksten, historien. Nå, ja. Og det er måske rigtigt nok, men tænker du nogensinde på, hvad du vil sige, før du begynder at skrive, eller kommer det sådan undervejs? Nej, jeg kan godt, altså, der vil jeg sammenligne det med, nu, det har jeg sagt før, det her, nu gentager jeg mig selv, men det gør man jo. Jeg vil sammenligne det lidt med en fisker, ikke? Altså, der sætter snøren ud, ikke? Og så venter på, at der skal blive bidet, ikke? Men altså, hans formål er at fange en fisk, ikke? Og en gang imellem, så kan jeg godt sige til mig selv, jeg kunne godt tænke mig at lave en sang om det her emne her, ikke? Og så skynder det sig væk. Altså, det er der noget poesi, i hvert fald op i mit hoved, ikke kan lide. Det er, hvis jeg sætter en bestilling i gang, ikke? Og siger, det her, det kunne jeg godt tænke mig at lave en sang om. Så kan den godt blive væk i 3 år, ikke? Så lige pludselig kan den komme, ikke? Men altså på den måde kan man godt fokusere ind på et emne, eller et eller andet, man sådan føler, det her, det må jeg lave noget om. Ikke? For eksempel så er der på den her, på den her plade en sang, der hedder Dansen går i engen. Ikke? Den handler om jalousi. Og jeg er en meget jaloux mand. Ikke? Så jeg har altid gerne vil skrive en sang om jalousi, men det er meget svært. Fordi det bliver nemt sådan noget med, at man forundrer sig selv, eller et eller andet. Det må det jo ikke være. Vel? Det skal jo være, man skal lige holde den ud i strakt arm. Ikke? Så jeg tror, det er sådan en, jeg har snøren ud efter i hvert fald i en 15 års tid eller sådan noget, ikke? Og så lige pludselig, så kom den, ikke? Hvordan? Ja, så sidder man bare og klimper, du ved, ja. Nej, det ved jeg egentlig ikke. Nej, men altså, det kommer jo ligesom en tanke, altså det kender du jo godt. Du går hen ad gaden, og så kommer der lige pludselig en tanke, som du ikke vidste, du ville komme til at tænke, ikke? Altså det er jo på samme måde med en sang. Ligesom når jeg skriver eller noget. Et eller andet, hvis der lige pludselig kommer en sætning, du ikke havde regnet med, ville komme, ikke? Og siger, gud, det er da sjovt, det jeg lige har skrevet der, hvem pokker? Hvem gjorde det? Var det mig? Eller hvem var det, ikke? Du kredser en del om kærligheden. Det er også en vigtig ting. På den her nye CD, ikke? En vigtig ting. Fra jalousien til speedy. Ja. Om at være alene. Ja. Det er en vigtig ting.
Og så der, hvor jeg, som jeg også synes er væsentligt, det er det nummer, der hedder Find altid sted. Hvor kærligheden finder altid sted, ikke? Hvor jeg synes, at det, der er... Det er jo sagt før, det her. Jeg gentager det. Jeg kommer jo fra The Love Generation, ikke? Som de siger, 68'erne, ikke? Men jeg synes, det er en fantastisk kraft, der er i kærligheden, ikke? Altså, og jeg tror, det er den stærkeste kraft i universet, altså magnetisme, ikke? Tiltrækning, ikke? Men finder altid sted. Den handler jo om det, som jeg tror vil komme, nemlig biologiske robotter, kunstige mennesker, genslejsede, specielt fremstillede mennesker. Og der tror jeg nok, vi får nogle problemer hen i skolen med mobning og sådan noget der, ikke? Fordi det bliver jo en anden form for racisme, ikke? Det bliver jo ham der, han er kunstig, ikke? Ham vil vi ikke lege med. Ham der, han er genspejset, ham der, han er en klon, ikke? Eller hvad der sker, ikke? Altså, og der er det, jeg siger, at selv der, tror jeg, at kærligheden vil finde sted, ikke? Altså der, hvor selv blomsterne er kunstige, det får en buket alligevel skat, ikke? Og damerne mere og mere silikone, og måske føder børnene uden for deres egen livmor, fordi det er mere behageligt, ikke? Og man tænker tilbage og siger, at var der en gang, at man gik rundt i 9 måneder og med et unge i maven, ikke? Og sådan noget, så får du et eller andet designet barn, ikke? Og så kan man sige, jamen, det er forfærdeligt, ikke? Men altså, der tror jeg, at så længe at forældrene, de elsker det barn, så er den god nok. I næsten små, du ikke kan lide det moderne. Kloning, gensplejsning... Nej, der tager du fejl. Jeg vil gerne være moderne, men jeg vil gerne være moderne på en anden måde. Altså når man taler om moderne mennesker, ikke, så mener man, at moderne mennesker, det er folk, der sidder med computer og mobiltelefoner. Ikke? Det bliver man da ikke moderne i. Man bliver moderne og begynder at tænke på en anden måde, end det, man har gjort siden Stenalderen eller indtil nu. Ikke? Altså jeg mener, der er jo krig over halvdelen af kloden. Det er ikke moderne, det er meget gammeldags. Ikke? Så der er ligegyldigt om det med fjernsyn og raketter og ting og sager. Det er den samme stenalder-tendens, der kører. Ikke? Jeg mener, at hvis mennesket skal være moderne, og måske bliver vi det første, når vi opdager en ny dimension. Altså, nu har vi 3 skaldede dimensioner. Ikke? Det kan være i det øjeblik, at vi opdager tidens dimension, at der lige pludselig sker et ryk. Ikke? Så bliver man moderne. Ikke? Altså, det der overfladiske, det er, man, jeg har en computer, du ved. Hvad er der moderne ved det? Altså, eller her en mobiltelefon, hvad er der moderne ved det? Ikke noget. Har du ikke en? Hvad? Har du ikke en? Ej, jeg gider ikke. Jeg fik installeret en telefon i sin tid, og jeg tog et kørekort, og bagefter tænkte jeg, det skulle jeg aldrig have gjort. Fordi det har ikke givet mig noget overhovedet, andet end en uro i sjælen. Men så er det måske ikke det moderne, du ikke kan lide? Er det sådan noget i nutiden? Eller? Nej, jeg stiller mig kritisk over for den tid, jeg lever i. Det har jeg altid gjort. Eller ikke da jeg var barn, vel? Altså, der fulgte man jo bare med, ikke? Men altså sådan omkring, da man blev 15-16 år, og begyndte at få den bevidsthed, ikke? Så er man da selvfølgelig kritisk over for den tid, man er i. Ikke? Og jeg synes, at noget af det mest jubel åndssvage, det er altså, at mennesket, det er hver gang, der kommer en ny opfindelse. Ja, du ved, ikke? Jeg kan godt være kritisk. Ikke? Altså, hvorfor skal det være bagslag, at jeg skal sige, mobiltelefoner, hvad skal man med det? Det er da åndssvagt. Ikke? Det gik da lige så godt ud, eller bedre. Det er jo ikke alle opfindelser, der er gode. Jeg synes for eksempel, bilen er en dårlig opfindelse. Den har tværet vores lande til, med motorvej, den har ødelagt vores byer, den er forurenet, de forurener af helvede til, for at sige det rent ud, ikke? Hvorimod, jeg synes, cyklen er en fantastisk opfindelse. Men det er meget rart med en bil, når vi skal rundt til koncerter og sådan noget, ikke? Jamen, det er da kun, fordi vi lever i en tid, hvor det er nødvendigt, ikke? Altså, dengang hvor musikere ikke havde biler, de kom derud og spillede alligevel. Du er jo tydeligvis et menneske med masser af meninger om det, der foregår i tiden. Nej, lad mig lige sige en ting. Hamsun, han siger et sted, Knud Hamsun, ikke? Ja. Han siger et sted, at og det folk skal tro, at jeg er bagstræbisk, for det gider jeg ikke at være. Men jeg vil gerne være kritisk over for de opfindelser, der bliver lavet. Fordi jeg synes, mange af dem er noget skidt, og jeg synes også, der er nogle af dem, der er rigtig gode, ikke? Okay. Men Hamsun, han siger et sted, jeg flyver, kommer altid for sent. Min bedstemor kørte i hestevogn, var 3 dage undervejs. Kom altid til tiden. Det synes jeg er tankevækkende. Nå, jeg afbryder dig. Nej, det er okay. Nå, okay. Men du har jo tydeligvis masser af holdninger til det, der foregår i tiden. Sikkert alt for mange. Det ved jeg ikke. Det er jo sikkert masser, der har. Det kan være. Men jeg tænker også på, den her CD udkommer på et tidspunkt med krig i Irak. Vi har lige haft Mohammed-tegningekrisen. Ja. Der er masser af konflikter i vores eget samfund, også af dem, de fremmede danskerne.
alt det her. Følte du trang til at sige noget direkte om de der ting? Altså, jeg vil sige på den måde, at jeg synes ikke, det er dem og os. Det er os mod fanatikerne og dem, der laver terror. Og det er, hvad enten de springer sig selv i luften i et S-tog i London, eller om det er en jægerpilot, der smider bomber i hovedet på uskyldige kvinder og børn. Det er dem, vi er op imod. Det er ikke også muslimerne, eller også buddhisterne, eller et eller andet. Det er de almindelige mennesker mod fanatikerne, og det har det altid været. Det er der jo nok nogen, der vil sige, at det er naivt at sige det på den måde. Jeg er også meget naiv. Så det er du ikke noget med, hvis det bliver anklaget? Nej, jeg tror, hvis der er en Gud, og det tror jeg på en gang mellem andre gange, tror jeg ikke på det. Hvis der er en Gud, så tror jeg, at hans største ønske, eller et af hans største ønsker, det er, at vi skal være ordentlige, både ved hinanden og ved den jord, han har foræret os. Det synes jeg er vores pligt. Det vil der gå ud på. Men du føler ikke nogen trang til at lave en sang om Muhammed-tegningerne? Nej, jeg tror ikke, jeg ville kunne holde ud og synge den ret mange gange. Fordi jeg tror ikke, jeg ville kunne skrive poesi i det. Jeg tror, problemet med politiske sange, ikke, og det er jo blevet spurgt om flere gange, ikke? Og sådan ligesom Claus Riesbjerg, han ligefrem skruser mig for det, ikke? Og så vil jeg sige, at problemet med politiske sange, det er, at de gange, jeg har lavet en politisk sang, der er jeg måske sunget 10 gange, så jeg går ud og synge mere. Fordi det bliver sådan noget programerklæring, eller det bliver sådan et eller andet, så hænger det mig ud af halsen, ikke? Det bliver for firkantet, eller hvad? Ja, det kan man godt sige, ikke? Der er ikke poesi i det, altså af en eller anden mærkelig grund. Ikke for mig i hvert fald, vel? Og jeg synes, det er meget sjældent, at folk, de orker eller kan lave poesi ud af politiske ting. Det bliver for, dem der over, de er dumme, og det er vi ikke, eller et eller andet, ikke? Det kan jeg ikke holde ud. Fordi den kun lever sådan lige nu ud, eller hvad? Ja, måske. Ja, der er ikke, altså, du ved, jeg kan huske, vi prøvede at lave en politisk sang, der hedder 1975, ikke? Det var meget godt i 1975, ikke? Allerede et par år efter, der sagde folk, hvad handler den sang om, ikke? 1975, der vidste alle, hvad den handlede om, ikke? Men ikke et par år efter, ikke? Det var det år, da alting pludselig kom på tværs, ikke? Det er nemlig det, jeg mener. Ja. Det var vist nok i 75, ja. Ikke? Ja, ikke? Og det var vi jo meget, meget tilfredse med, at vi havde sad og lavet den, ikke? Ej, og nu kan vi også lave en politisk sang, ikke? Der var så mange dengang, der sagde, det var ikke politiske sange. Er det, fordi I ikke tør eller ikke kan, ikke? Åh, det skal vi lige bevise, vi kan, ikke? Den sang vi ikke ret længe, må jeg sige. Det gik hurtigere mod, ikke? Det er jo problemet ved at være moderne og nutidig. Det bliver meget hurtigt gammeldags, ikke? Til gengæld har du jo så som en del har påpeget for mig, når jeg taler om, at jeg skulle interviewe dig. Så har du lavet sange, som bare ser ud til at blive ved med at leve. Og jeg vil næsten sige, har deres eget liv. Jeg ved ikke, om du bryder dig om udtrykket folkeeje. Det er jo sådan lidt mærkeligt. Men hvis man tager meget bogstaveligt det ord, så er det vel næsten som om, der er en masse mennesker, der føler, at de ejer dine sange lige så meget, som du selv gør. Det er dejligt. Det er dejligt. Hvis sange er folkeeje, det er fint. Bare det ikke er mig, der er det. Altså, jeg vil bare gerne være popsanger, ikke? Det synes jeg er en fantastisk titel her, ikke? Men altså, jeg er glad for, at nogle sange, man har lavet, der er 30 år gamle, at de stadigvæk lever, ikke? Det havde jeg aldrig forestillet mig, altså, vel? Altså, dengang med gasolin og sådan noget, vi forestillede os da ikke, at vi var andet end en døgnfluer, vel? Og vi havde heller ikke andre ambitioner, altså. Det skulle bare være så godt som muligt, ikke? Altså, vi ville ikke kaste noget skidt ud, vel? Det skulle være alt, hvad vi kunne, ikke? Og til vores egen tilfredsstillelse, så vi havde glæde af at stå og spille det, ikke? Og folk forhåbentlig også, ikke? Og så, at det holder så længe, det er jo helt, man må jo knive sig i armen, altså, ikke? Det er helt utroligt. Jeg falder det ikke, altså, jeg har ikke noget forhold til det. Det kan jeg ikke have, det er for abstrakt, eller for, jeg falder ikke, at det er noget, vi har gjort, ikke? Så jeg siger bare, at jeg er glad for at være popsanger. Men du er vel også glad for, at det bliver spillet? Ja, selvfølgelig. Stolt? Meget stolt, og ja, egentlig mere end stolt, altså, jo, det er måske stolthed, ligesom en eller anden, hvis der er en bygmester, der har lavet et hus, og folk de er glade for at bo i huset, ikke? Og det står der i mange år, altså, så er han vel også stolt, eller i hvert fald tilfreds, ikke? Så når, tilfredsstillet. Så når der bliver spillet Kim Larsen til en begravelse? Så tænker jeg, at det ville være bedre, hvis det var til dåb, men det er der ikke noget at gøre ved. Men det er okay? Selvfølgelig. Det var ikke det, du havde tænkt dig? Nej, det er jo en cirkussang, det vi taler om, ikke? Om vi bliver stille, ikke? Det er jo en cirkussang, ikke? Så jeg synes, det er lidt malplaceret. Der har også været et par præster, der slog hælen i, ikke? Og det kan jeg slet ikke indvende noget imod, vel? Det er deres trip, ikke? Altså, det er jo dem, der er spriksdalmeister inde i kirken, ikke?
Men der er åbenbart nogle eller ceremonimester, vil jeg hellere sige. Men der er åbenbart nogle mennesker, der finder lige præcis den rigtige følelse, som man jo har ved en begravelse. Ja, ja, men det... I den sang. Ja, så er en tilfældighed, ikke? Altså, det er jo ikke noget, jeg roder over, vel? Eller noget, jeg har sigtet på, vel? Der har jeg i hvert fald ikke sigtet på noget der, vel? Det må jeg sige. Nej, det har jeg ikke. Er det typisk for de bedste sange? Både dem, du selv skrev, dem, som du lader dig inspirere af... Vi har talt en del om rock and roll, inden vi gik i gang her. Ja. Er de i virkeligheden meget lever deres eget liv? Det tror jeg. Der er jo nogle af dem, der... Altså, hvis du ser teksten på papiret, så siger det jo ingenting, vel? Altså, Be-ba-be-lula, she's my baby. Men altså, det øjeblik, der er en, der synger den godt, ikke? Og nu ser jeg ikke på mig selv, men ham, der hedder Gene Vincent, ikke? Altså, så... Jeg ved ikke, hvad der sker, vel? Altså, eller hvis du hører Louis Prima, der kører ud af, ikke? Og så teksten, det kan være rene lal, altså, ikke? Men der sker bare et eller andet. Det kan du godt kalde, at de lever sit eget liv. Ikke? Sigter du på, når du laver nye sange, at nogle af dem skal blive? Eller er det bare nuet? Det er nuet. Ja, på den måde kan man ikke sigte, synes jeg. Altså, som jeg sagde til dig før, man kan godt sigte efter et emne. Så man tænker, nu skal jeg lave noget om det her. Det har jeg aldrig lavet en sang om for alvor. Det må jeg gøre. Ikke? Og så kan man ikke ramme det, og så går man bare og venter på, at fisken den bider på. Ikke? Men... Ellers ikke. Altså, man kan ikke sidde og sige... Altså, det der med at nogen, de tror, at man kan sidde og lave en sang. Jeg kan i hvert fald ikke altså lave en sang, hvor jeg tænker, den her, det bliver et hit. Ja, det kan man ikke. Altså, det kan jeg i hvert fald ikke, vel? Det kan godt være, at der er nogen, der kan, og er så behændige, at de kan, ikke? Men altså... det kommer jo bare, altså, du ved. Det er, som jeg sagde til dig før, med at lige pludselig ryger noget af din skrivemaskine eller computer, ikke, som du ikke havde regnet med, du ville skrive, ikke? Og så siger du... Gud, det er da egentlig meget bedre, end det, jeg ville, ikke? Altså, det er jo den måde, det sker på. Det er jo ligesom, når man bliver forelsket. Man bliver jo altid forelsket i en, man slet ikke havde regnet, at man bliver forelsket i, ikke? Så det kan også være, at folk bliver forelsket i en af sangene her, som du overhovedet ikke havde regnet med, at du ville blive forelsket i? Det ville være skønt. Pragtfuldt. Hvad er en sang ved, hvis der ikke er lyttere til? Hvad er en popsanger ved uden publikum? Tak skal du have. Selv tak. Må jeg godt spille den her ærlyd, mand? Jamen, mindre du har noget at tilføje. Det har jeg ikke. Nå.